Babygruppen er et samarbejde mellem Albertslund Boligsocial Center, Børnehuset Lindegården og Sundhedsplejen i Albertslund Kommune. Det er et sted, hvor at vi mødes med mødrene hver tirsdag fra 10 til halv 12. Godmorgen og velkommen i Babygruppen. I dag der skal vi have besøg af bydelsmødrene. Det mødrene får ud af at komme her, det er et netværk, det er at få styrket sproget, det er at lære andre tilbud at kende, få noget viden omkring Albertslund, og de får nogle nye venner, som de også mødes med ved siden af mødergruppen. Jeg hedder Naksha. Jeg kommer fra Indien. Jeg har 2 børn. Jeg elsker at komme i babygruppen, fordi jeg kan lære mere om babyer, hvordan jeg kan lege med dem, hvordan jeg kan passe på med dem. Det er godt, og jeg også får nye venner her. Jeg har ikke venner i Danmark, så når jeg kom til babygruppen, jeg har fået nye venner også. Så jeg elsker det. Jeg kommer babygruppen, fordi jeg elsker her. Og her er meget socialt. Vi hjælper hinanden. Og nogle gange vi har problemer, nogle gange min baby så ikke. Vi spørger, hvad gør du? Eller... Men udover det her med at mødes hver tirsdag, så vil vi jo også rigtig gerne hjælpe mødrene videre i andre tilbud. Det kunne fx være uddannelse eller beskæftigelse, sprogcaféen, hvor de også kan komme og mødes og få stimuleret sproget. Og det er også en af formålene her med babygruppen. Det er den her brobygning mellem de forskellige tilbud, der er. Gavlen er en fremskudt beskæftigelsesindsats, som er et samarbejde mellem jobcentret og os her i det boligsociale. Her kan man få hjælp, råd og vejledning i forbindelse med at skal i uddannelse eller i job. Min fornemmeste rolle her i Gavlen i forhold til babygruppen og møderne, som kommer hos os, det er, at de simpelthen begynder at føle sig trygge ved sig selv og deres egen fortælling med, at jeg kan mere end at være mor. Den konkrete hjælp, vi kan yde og tilbyde vores beboere og møderne, det er at få kigget helt konkret på, hvad er det her CV skal kunne fortælle om dig? Hvordan er det, du bedst muligt kan fortælle om de kompetencer, du nu har at byde ind med? Formålet med vores samarbejde imellem Albertslund Boligsociale Center og VUC her på Vestegnen, det er at få flere af mødrene i job og uddannelse på sigt. Og for at man kan komme videre med uddannelse i Danmark, så skal man have det en 9. klasse i dansk og matematik. Og det giver vi dem her. Jeg oplever, at jeg meget udvider deres mulighedsrum og fortæller dem om de muligheder, der faktisk er i Danmark, også for at kunne kombinere det at være forældre og det at have job og uddannelse. Og det bruger vi ret lang tid på at se, hvordan man kan få enderne til at mødes. Jeg vil gerne arbejde med min uddannelse. Og jeg er uddannet i Adverse Economy, og Anne mig hjælper mig. I og med, at vi kender arbejdsmarkedet, vi kender uddannelsesinstitutionerne, og vi kan selv tilbyde dansk undervisning, så kan vi guide dem lidt. Og der er nogle gange, vi lige skal tage nogle andre skridt end den direkte vej. Det her samarbejde er en rigtig god idé, fordi at vi ved, at vi i Danmark har brug for alle hænder, der kan og vil. Og det her projekt er med til at bane vejen for, at der er en masse, der både kan og vil, som faktisk får muligheden for at kunne bidrage. Min plan, når jeg er færdig med uddannelse, jeg vil gerne få job. Jeg drømmer om at starte med arbejde og så hjælpe beboerne, som kan ikke klare sig. Vi oplever det som en kæmpe succes med de kvinder, som vi får hjulpet, som er mødre, som ønsker at komme videre med enten uddannelse eller job, og vi så hjælper dem med det.